Yes, Patrick Mortensen, en 1-0 sejr over Fredericia. Er I tilfreds med præstationen? Nej, det er vi vel ikke. Jo, vi er selvfølgelig tilfredse med, at vi vinder. Det er rigtig dejligt. Det var en vigtig sejr, men selve spillet var ikke godt nok i dag. Vi koncentrerer os ikke nok, tror jeg. Får det ikke til at flyde ordentligt. Men omvendt har vi chancerne til at lukke kampen. Jeg har et straffe, jeg brænder, og en kæmpe chance i anden halvleg. Så det er ikke godt nok, men vi vinder, og det er det vigtigste. Så topscoren, han skylder en enkelt eller to i dag? Ja, det gør han. Det gør han. Det var rigtig skidt. Selv det bedste kan brænde jo, så forhåbentlig kan jeg rejse mig til næste gang. Endnu en sejr til samlingen og en sikker tredjeplads lige i øjeblikket. Hvad kan I drive det her til? Ja, det ved jeg ikke. Det må du spørge mig om, når sæsonen er forbi. Det ser rigtig spændende ud. Jeg synes, vi har en god base. Vi står godt på banen og er trygge. Nu har vi ikke lukket mål ind i 3-4 kampe. 4 kampe, det er. Så det i sig selv er rigtig flot. Det tror jeg aldrig er sket i Olympisk historie. Så jeg tror, vi kan drive det langt, men vi har selvfølgelig benene på jorden og ved godt, at det er nogle svære kampe, vi skal ud i, og alt kan ske. Hvis vi taber de to næste, så ser det lige pludselig rigtig svært ud. Så vi tager en kamp ad gangen, og så må vi se, hvor langt vi driver det. Ja, for nu venter der jo kampe mod topholdene. Først mod Hobro, og så Horsens. Hvem bliver det for to kampe? To rigtig svære kampe mod Bro ude. De er rigtig godt kørende. De har dog ikke spillet i to uger, når vi skal møde dem, og det kan måske godt blive en lille fordel for os. Det må vi se, men det bliver to rigtig svære kampe, og vi skal yde vores maksimale for at få nogle point der. Super. Tak for det.